se. Ti pa ne razumeš niti besede. Are you enjoying yourself? Zelo uživam, ja. I can do that as well, you know. You can. Tell me something. A secret? Yeah. Skrivnost. Skrivnost. En hemlighet. Hemlighet. Er der nogen herinde, der taler dansk? Hallo? Er der nogen herinde, der forstår dansk? Jeg har... Der er noget inde i mit hoved. Det er uhelbredeligt. Derhjemme, der havde alle ondt af mig. Så... Jeg havde alle mine penge og købte en flybillet. Jeg skal dø. Det lyder virkelig mærkeligt. Det er første gang, jeg... Det er første gang, jeg siger det højt. Men jeg kan ikke fortælle dig det. Det vil jeg ikke.